Nis, du sagde, da du trådte til som cheftræner i en svær periode, at pokalen skulle vinde og mesterskabet. Ja. Nu kan du sætte hak ved pokalen. Ja, det, og det var vigtigt, og jeg er selvfølgelig glad, og jeg er også lettet. Så det var forhåbentlig den første af mange titler de næste sæsoner, så jeg er bare glad for på alle københavners vegne over, at vi står øverst på tronen igen. Efter lidt for lang tid, uden at være der i pokalturneringen. Og det har gået sådan lidt op og ned. Hvor vigtigt for dig er det nu at kunne sætte hak ved første trofæ? Det har vel trods alt gået mest op. Men altså, hvis du skal være en dygtig FC København-træner, så skal du også kunne tåle at tabe en kamp en gang imellem og komme ud af en dårlig periode. Nu har vi vundet 3 af de sidste 4. Vi har vundet derby på udebane. Vi har vundet en pokalfinale. Vi har vundet en rigtig, rigtig flot semifinale i Parken mod FC Nordsjælland. Og det er det, der tæller lige nu. Det er, at sejrene de kommer i hus. Hvad bliver det for en kamp, synes du? Altså, I får svært ved at sætte jer på den i første halvleg? Nej, jeg ved ikke, om jeg synes, vi får svært ved at sætte os på det i første halvleg. Der synes jeg, vi spiller for langsomt. Men det er en meget låst kamp, og begge hold er måske lidt bange for... Eller ikke bange, men altså, de blotter sig ikke. Og vi kunne godt tydeligt se, at de får rigtig svært ved at skabe store chancer på os. Så derfor så er det vigtigt at have balance i holdet. Vi scorer tidlige mål i anden halvleg, og det mål, der synes jeg kun lige de første 7-8 minutter derefter, vi bruger det boost, det giver at score foran sektionen. Det er lidt for passivt, trækker os lidt for langt tilbage de sidste 20 minutter, men altså, vi er rock solid defensivt i dag, og giver vi egentlig heller ikke en chance væk i dag. I tror, de scorer der. Hvad tænker du der? Ja, jeg kan se med det samme ude på iPad'en, at det mål, det bliver annulleret, så der... Jeg tænker pis, og så tænker jeg med det samme, jeg ser det, jamen jeg er rigtig glad for, at vi har en assistenttræner, der punker vores spillere for hver evig eneste gang, der er et hjørnespark. Hvis du starter med at stå på keeperen, så skal du en allerhelvedes fart flytte dig væk derfra, fordi så bliver sådan et mål, altså for det første så tager Camille så bolden, og ellers så bliver det i hvert fald ikke, så bliver det ikke, det bliver ikke underkendt. Så det er en klar strategi for os, kan jeg bare sige, at hvis vi har en spiller, der står ind på keeperen på det hovedstød der, så får han... Så får han sådan en endefuldhed, havde jeg sagt, fordi vi ved, at det bliver annulleret. Du snakker om det boost, I skal bruge det her til nu i de sidste 3 kampe i Superligaen. Ja, det skal vi. Selvtillidsboost, det at vinde en titel, den selvtillid, det giver. Vi kæmper for alle områder, alle bolde i de sidste 2 kampe, og alle ved, og det er ikke fordi, jeg skal ikke stå og pive, og det synes jeg heller ikke, jeg gør, for at være helt ærlig, men alle kan jo godt se, at der mangler yderligere stamspillere i dag, og det kommer der også til at gøre på søndag. Så jeg tror bare, at folk de skal være klar over, at vi får brug for al den hjælp, vi kan få fra jer, og det bliver måske ikke det mest polerede fodboldspil lige nu. Det synes jeg, vi har spillet til tider i andre kampe, i andre perioder, men lige nu der handler det om at få sejrene i hus, og ikke noget som helst andet. Hvor vigtigt er det for dig, at det er Diogo, der scorer det enlige mål? Meget vigtigt, og som jeg lige har sagt til alle de andre. Det mål vidste PC og jeg, han kunne score. Vi har vist lige præcis de billeder til samtlige bestyrelsesmedlemmer, han har sagt på. Og det er altså derfor, vi skal hente ham ned i Benfica. Han har lavet mange af de mål i sin karriere i Portugal. Så glad for på en spillers vegne, der er kommet langvejs fra, at han står som pokalhelt i dag. Det er meget fortjent. Drengene har fået en tår øl inde på banen. Er det det? For nu? Det er det. Vi skal forberede os til på søndag, hvor der venter endnu en vigtig kamp, må man sige, og det skylder vi os, skylder vi os selv. Har du forstået, at du har den første medalje i skabet som cheftræner for FCK? Det har jeg jo. Så jeg er glad og lettet. Det betyder meget. Tillykke. Tak skal du have. Hvem havde de højeste odds på FCKs kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.